I et kontinuerligt kanal. Mit navn er Egger Stokkanal. Her har vi Nordjysk Jernbanestog, Dision nummer 1. Og det var Nordjysk Jernbanestog af Dision nummer 1. Og husk at smide den video et dobbelt like, og mit navn var Dan Higgers Tognel. Herfra Frederikshavn Station år 2019. Vi ses i næste video.